Undervisningsminister Bertel Haarder er i Tivoli for at undersøge, hvad der sker, når man tager et glas vand med op i Det Gyldne Tårn. Anledningen er starten på Tivolis klima- og energidage, og ministeren har en forklaring på forsøget. Ja, når man sidder med en kop vand, og derefter kommer i frit fald, så falder vandet langsommere end manden. Og det er jo også fordi manden han sidder i noget tungt, der falder ned. Og det tunge falder altså hurtigere end det lette. Og det var noget af det, Galilei jo ville vise fra det skæve tårn i Pisa, og nu har vi vist det her fra det gyldne tårn i Tivoli. Og at han så blev lidt våd, gjorde ikke noget. Beviset på, at eksperimentet viste, hvad det skulle, det er, at jeg blev våd. Det var det, der var meningen. For jeg blev våd, fordi vandet kom langsommere ned end jeg og stolen. Og da det så kom ned, ja, så skulle det jo falde ned på noget, og det var så mig, for jeg var i mellemtiden kommet ned på jorden. Klima- og energidagene løber ind til den 11. september.